Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller SMS. Velkommen til. Hej. Mit navn det er Audrey Castaneda, og jeg er lige blevet 50, og jeg er stand-up-komiker og manuskriptforfatter det her, det er mig, der bare sidder i en stol og gerne vil svare på jeres spørgsmål. Selvom I burde være ude, fordi vi sender jo live, og det er Danmarks første sommerdag. Så nu spørgsmål, hvad laver du inden deres? På trods af, at jeg gerne vil have, at du selvfølgelig stiller mig nogle spørgsmål. Så bliver det kedeligt, så skal jeg bare sidde og glo i tre kvarter. Det vil jeg ikke, men det er... det ikke rigtigt nok, at det, der sker et eller andet med mennesker, når man kommer ud, og så mærker den der sådan, Årets første forårsdag. Man kan blive lykkelig helt ind i sjælen. Altså, det er ligesom om mad smager bedre, og livet bliver lettere, og... Det er måske første dag, man har bare tær i skoene, og... Man kan også mærke det på andre, ikke? Og sådan lethed over det hele. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Og så synes jeg, at Danmark er et af de mest charmerende lande. Når, sol, når, når solen er fremme, og vejret er godt, og man kan se, at alt begynder at spire igen og sådan noget, så bliver jeg så forelsket i lille Danmark igen, og siger, at det er fandme verdens bedste land, det her. Nå, men jeg er klar til jeres spørgsmål. Rasmus har stillet det første spørgsmål. Hvem er den sjoveste komiker i Danmark, og hvem er det i udlandet? godt spørgsmål, Rasmus. Øhm, sjoveste komiker i Danmark. Jeg synes, det er delt op i mange forskellige kategorier. Øhm, øh... Danmark, hvem er sjovest i Danmark? Det synes jeg, mange er. Jeg synes også, det kommer ind på, hvilke show, ikke? Fordi der altså, Anders Madison without a doubt, er en af de største, vi overhovedet har haft herhjemme nogensinde, og kan noget. Han er helt i sin egen liga og boldgade. Men der er nogle shows, som jeg har bedre kunne lide end andres. For eksempel, tal for dig selv, er en genistreg uden lige. Øhm, og så har der været nogen, hvor jeg synes, jeg var underholdt, men var slet, det var ikke lige så, altså revolutionerende tal for dig selv. Jeg øhm, glæder mig meget til hans 25-års jubilæumsshow i Royal Arena senere på året. Øh, jeg synes, Christian Fuglendorf, jeg har jo kendt Fugl siden han var 17 og startede med at lave stand-up, og han er jo bare, altså han er jo bare, han var kropmulig til at starte med, og nu synes jeg også, at han er noget nær et geni. Øh, Michael Schutt synes jeg er en fantastisk politisk komiker, vi har herhjemme, men han er sådan mere en undergrundskomiker, hvis man, hvis man er altså den slags. Og Linda P. er selvfølgelig sjov. Jeg selv er pisk, øh, Der er mange. Altså, jeg, kunne, jeg kan der også de nye og sådan. Altså, jeg synes, det er svært. Jeg synes, man skal, man skal dømme komiker per show. Og så synes jeg, comedy er meget personligt. Og med hensyn til udlandsk hvem griner jeg meget? Jeg griner meget af en fyr, som hedder Mitch Hedberg, som desværre er gået bort på en heroin overdosis, men man kan finde alle hans klip på YouTube. Mitch Hedberg han. Jeg griner også meget at Bill Burr, kan jeg rigtig godt lide. Og, øh, oh, der er så mange. Hvem kan jeg, Dave Chappelle kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide. Øh, mm. altså nogen. Gå på YouTube. Tjek det ud. Kig. Find din egen type verdensbeste. Okay. Det var det. Det er det spørgsmål. Tak, Rasmus. Peter, hvor spontan er komiker? Er det hele planlagt? Øh, ja og nej. Øh, lige før der talte jeg om Fogendorf. Fogendorf havde på et tidspunkt en periode, hvor han sagde, jeg går på scenen, uden at have forberedt noget som helst. Og, så, og det gjorde han. Og det, det nogle gange blev altså på grænsen til genialt, fordi man var vidne til noget, der bare sådan udfoldede sig på stedet af, af ren impro og over emner, han måske har fået kastet øh, op til sig. Ikke? Øh, og andre gange, der vil man bare hellere have en gaffel i øjet. Øh, Madison har også gjort det meget. Jeg kan huske, at Madison optrådte ned på Både taler på et tidspunkt, og så var han slet... Prøv, jeg, jeg gad godt at prøve at se, om jeg kunne skrive en halv time på et par timer. Så giv mig nogle emner, så sætter jeg mig ovenpå og skriver. Og det gjorde han. Øh, de fleste komikere arbejder ud fra, at det hele er planlagt, men så sker der jo det, at du er nødt til at tage lokalet med ind, sådan så du... Øh, jeg har lige fået den her. Den skal, den skal lige ind igen. Øh, du er nødt til at tage rummet ind, så hvis der sker et eller andet, ikke? hvis der er pludselig er en, der går forbi dig i en kilt, eller sådan noget, så er du nødt til at sige et eller andet. Eller hvis det larmer, eller nogen, der, der er faldet ned fra en stol, eller sådan noget, altså en, eller en hækler, eller den stil. Så gælder det om at gribe det øjeblik og være hurtig og tage rummet ind og få det vendt om, så det bliver sjovt og sådan noget. Altså, og nogle gange er det også meget godt at have nogle patroner i billedet så man er hurtig på aftrækkeren. Tak, Peter. Henrik, lang tid siden, når man har set noget til dig. Hvad laver du for tiden? Hvad mener du med det, Henrik? Jeg, altså, jeg laver jo meget. Den her bliver ved med at falde ud. To sekunder. Oh, det er jo live, det her. Øhm, jeg laver meget. Jeg sidder og skriver spillefilm for tiden. Øhm, jeg, har også, jeg skal også skrive en bog. Og så er jeg i gang med sådan at småplanlægge mit nye one-man-show, som kommer til næste år. Øh, sidste år lavede jeg sjovt nok one-man-showet, øh, som fik fem stjerner. Øh, og jeg der skrev et teaterstykke sammen med Christina Sederqvist, som jeg selv optrådte med øh, på Holbæk der hedder han sag, hun sag", som jeg lavede sammen med Bauer Henriksen. Øh, året før der skrev jeg en tv-serie, der hedder Pia på grisestien, som øh, gik på DR2. Øhm, jeg synes, jeg laver meget, men det er klart, jeg er ikke repræsenteret på Zulu, fordi jeg er blevet voksen, så jeg er jo ikke, man kan sige, Zulu har jo ligesom haft komikerne, og det ligesom er ligesom været det, øh, den aldersgruppe, Så er det jo meget per tv-kanal, at de laver noget inden for hver aldersgruppe, øhm, og de er jo meget sådan 15-25-årige, til så det er meget dem, der har fået lov til, som passer ind i det, så, med, så passer sådan en gammel trunte som mig jo ikke rigtig ind i. I det, så er det Charlie, eller DK4, der skal ringe og spørge, om jeg har lyst til at lave noget stand-up her. Øh, men jeg er også lidt spændt på at se, hvad der kommer til at ske inden for stand I forhold til, fordi der er jo mange komikere der er ved at blive ældre, og de er blevet federe og alt muligt andet. Så, øh, så pludselig, når de bliver sådan over 40, kan vi vide, hvem der så skal repræsenteres, udover selvfølgelig Comedy Central. Øh, glæder mig til, at de ringer. Så. Katrine. Hvilken by griner højst af jokes? Altså, jeg går ud fra, at du mener i Danmark. Hvilken by griner højeste jokes? Åh, oh, det er et godt spørgsmål. Jeg synes... Jeg synes, jeg synes alle byer griner, hvis du kan knække koden. Øh, det er klart, og, og det siger jeg, altså, åh, så bliver det lidt sådan en kliché-ting. Jeg kan rigtig godt lide at optræde i Jylland, men jeg kan også godt lide udfordringen med at optræde, fordi at, at jyderne, de giver sgu ikke ved dørene. Mange af dem. Så er der andre områder i Jylland, hvor de bare læner hovedet tilbage og skraldgriner og taber tænderne og sådan noget. Øh, så det er også unfair at sige, at der er ikke nogen af dem. Det er måske ydergrænserne, altså helt op mod Frederikshavn og helt ned mod grænsen, at, man skal, at du skal knække koden for, at de... Øh, men de kan sgu godt grine. Men hvilken by griner mest? Vi Så Jeg synes alle byer griner. Bent, hvad er min livret? Oh my god. Mad. Åh, oh, der er jo ikke noget værre, når man får sådan et spørgsmål. Hvis du kun kunne vælge en, hvad skulle du så med dig på en ø? Jeg kan godt lide Chateaubriand. Og jeg kan også godt lide, hvad pokker det, den hedder? Et flankestæk ned for torvhallerne på Nørreport Station. Det smager godt. En flankestæk ned ved torvhallerne. Køb en god flankestæk, ikke? Og så skal den bare straffes to minutter på hver side. Altså som i, den skal have en skov, der ligger og ømme sig. Øhm nogle krydderier på osv., og, øh, og så pak det ind i folie i et kvarter, og bare lade det stå. Og så skærer det ud, ligesom du vil skære andet bryst ud. Prøv, du kan ikke gå galt. Jeg lavede Masterchef med Oliver Bjerrehus på et tidspunkt, og efter endt optaget, så vi var simpelthen så trætte af det, det hårdeste program, at nogensinde have været med i det Masterchef, øh, så tog Oliver og jeg ned i torvhallen, fordi vi skulle have noget mad. Så præsenterede han mig for sortfodsskænke, som altså det, det er, altså sortfodsk altså gris i virkeligheden, det er sådan en skiver, og de koster en milliard millioner at få 100 gram af det. Men det, det er en gris, der er gået til ballet, og er blevet masseret, og har fået, vin og andet godt i sin mad. Og smager jeg bare guddommeligt og smelter på tungen og sådan noget. Og så lærte jeg ham om flankestik. Og han er sidenhen kommet hen til mig og sagt, Åh, tusind tak, fordi du lærte mig om flankestik, fordi det er det eneste mad. Selvom jeg glemmer, at det har stået på panden i 40 minutter, så det stadig, kan stadig godt spises. Flankestik holder hun Og så alt muligt andet. Jeg er, næsten, jeg er næsten lettere til at sige ting, jeg ikke bryder mig om. Jeg bryder mig ikke om æg nøgne. Altså, ikke i brød eller sådan, det kan jeg godt. Men hvis noget bliver ægget, det kan, altså, jeg, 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 kan, jeg kan det ikke. Jeg kan ikke duften, og jeg kan ikke smagen af det. Så er jeg ligeglad med, om du scrambler det eller spejlæg eller sådan noget. Det, det, skal jeg ikke have. Og champignon, det føles som at tygge på vatrundeller. Jeg har aldrig knækket koden på det der champignonværk værk der. Det, det, har jeg ikke. Men ellers så synes jeg nu, jeg kan lide dem mest. Tak, Bette. Asger, hvordan startede du som komiker? Det er en ret sjov historie. Jeg har kendt komikerne i mange, mange år. Altså mange flere år, end jeg selv har været komiker. Fordi jeg faktisk startede med at... Op... Jeg var danser. Jeg er professionel danser i mange år. Øhm, og jeg kendte mange af komikerne der Så ofte, hvis jeg var på, lad os sige, Aarhus Teater, og der var nogle af komikerne i byen, nu for Holm eller Thomas Vivel eller nogle af de der... Øhm, så, så ringte jeg, hey, vi, vi Aarhus, kommer du ikke ned og hygger? Så vi festede meget sammen, ikke? Så da jeg selv startede med at lave stand-up, der er en anden komiker, som hedder Sten Molsen, som faktisk er min barndomsven for Tostrup A. Og Sten og jeg, vi elskede begge to stand-up, og jeg fik ofte nogle fribilletter til talegaver til børn, eller kom i de surrelser, og så tog jeg Sten med. Og så besluttede vi os for, at vi godt kunne tænke os selv at prøve. Så vi gik i gang med at skrive begge to, og så skulle vi debutere. 1. maj 2001 inde på Kulcaféen. Øhm, og vi fik Omar Masuk og Mik Øendal til at læse vores materiale, for ligesom at hjælpe os med, om, om det var godt, det vi havde lavet. Og så kan jeg huske, at øh, hans forældre bor stadig i det hus, hvor vi festede, da vi var teenager. Øhm, så der tog vi hjem, og så stillede vi... <laughs> så stillede vi potteplanter op rundt omkring i stuen, fordi vi skulle øve os i ligesom, at tale til publikum, og det var potteplanerne. Og så havde jeg en ting med, og han havde lånt mikrofon for sit arbejde af, så vi skulle også lære at tale i mikrofon. Og jeg havde en ting med, at jeg kunne ikke lide at høre min egen stemme. Ligesom når man hørte sin egen stemme på telefonen. way back, det synes man, man lød bare så nederen. Så jeg skulle vende mig til at tale i den der mikrofon. Øh, og så blev aftalen mellem Sten Molsen og jeg, at det var utilgiveligt, hvis vi ikke gjorde det. Og her 17 år senere, så laver vi begge to stadig stand -up. Så det er måden, vi startede. Tak, Asger. Michael, hvordan holder man sin humor opdateret? Det gør man ved, at, at du tager alt ind. Altså, der er sjovt i alt. Og, og også ud fra sig selv. Altså, måder man reagerer på i visse situationer, øh, som som kommer bag på en, øh, eller af din omgivelser eller din hverdag eller det du læser i avisen, der er sjovt i alt, der er sjovt i misforståelser, der er der er sjovt i relationer. Øh, der, er, jeg har lige været på hospitalet i dag for eksempel og skulle til noget kontrolværk, øh, og det er jo altid sådan en en lidt kedelig situation, hvor man pludselig bliver så kan du være nok så mange millionærer, du kan være fotomodel, og du kan være verdens højst betalte fodboldspiller. Men i det øjeblik, du bliver bedt om at trække bukserne ned og læne dig forover, så er der en mand med en gummihandske, der kan... Så, så sker der altså et eller andet. Øhm. Og det er også sjovt, at selvom man bliver ældre og bliver klogere på livet og den slags, og måske ikke er så dramatisk som før i tiden, så er det sjovt at se sådan noget som ens forfængelighed. Den fejler stadig ikke noget. Altså, om, hvis du pludselig vader ind i en lygtepæl, eller du pludselig falder og cykler midt i krydset i myldretid, eller sådan noget, der sker noget med dig inde i dig, hvordan du kommer ud af den situation, som er åndssvagt sjovt. Så alt er sjovt. Øh, og hver eneste dag, jeg tror, det, jeg tror komikere, og også for min eget vedkommende, jamen, vi har sådan et filter, hvor måde vi observerer verden på. Og vi gør det en dag, uden at tænke over det. Altså, så mange år efter, så er det ligesom om, vi suger alt ind. Alt bliver, altså, Øhm. så For eksempel, er jeg, at jeg, min telefon lå over i sofaen, og så løb jeg hen for at tage den, og så ville min lille tog den anden vej rundt om stuebordet. Og det gør så altså, det gør ondt på en måde, som man slet ikke kan forklare, ikke? når man tager den der. Altså, og det der er så dumt, det er, hvorfor tager man stadig ikke telefon, for man er jo skide ligeglad med, hvem der er i den anden ende, står bare, du ved, altså, så man ind og skrive ned, når smerten er gået forbi, så kommer man lige og siger, det skal, det skal jeg lige huske, den der. Øhm. Og så synes jeg også, at det er, det er fedt at kunne jamme med kollegaer. Altså, og lade sig inspirere også. Øh, og se, hvad, hvad, de har gang i. Og, sådan, og, og tage det i en retning. Og både hjælpe dem, men også selv. Altså blive dybt inspireret. Og ligesom Sidste gang, jeg lavede One Man Show, der handlede det meget om den alder, jeg er blevet. Og kan det så være sjov der var sårbart det at blive ældre og kvinde? Og uh, sådan noget dybt sindigt noget. Men kan man stadigvæk kan man være, altså hvor ærlig kan man være og stadig få grinet frem? Altså, det synes jeg har været pisse interessant. Det er min måde at holde mig opdateret på. Tak, Michael. Magnus, hvad er dit forhold til hash? Jeg kan ikke fordrage lugten. Altså, helt seriøst. Prøv at høre. Jeg har... Der er jo ikke det hash, jeg ikke har haft omkring mig, eftersom jeg befinder mig i en branche, hvor det er til stede ofte. Ikke kun i komikerbranchen, men jeg har været i showbiz, siden jeg var 15. Um, og jeg er jo kæmpe FCK-fan, så jeg er også i parken, og der dufter altså en lille smule af bjerggæd, um, som der er nogen, der står og ryger på, ikke? Uh, jeg har jeg ikke ryger. Jeg har prøvet det en gang i USA, der ringede jeg da til min mor. Jeg var gik på universitetet over, så, um, så havde jeg nogle... Og de, de, røg jo også pot, som det hedder. Så ved jeg jo ikke forskellen på has og pot. Og sådan. Noget. Det er lidt under samme pad her, ikke? Um, og så tog jeg nogle hiv, og jeg fik det vildeste grineflip. Det vildeste grineflip. Bare flere timer. Og så ringede jeg til min mor, og det var midt om natten i Danmark, kan jeg huske. Helt søvn for drukken tog en telefon, og så sagde hun, der sagde jeg, skal bare lige sige til dig, for jeg går i seng nu herover men øh, jeg skal bare lige sige til dig, at øh, jeg har gjort noget i dag, som jeg ikke kommer til at gøre igen. Og mor sagde, åh nej, hvad nu? Jeg rød hast. Nå, det var bare det, jeg ville sige. Hej, hej. Hvorfor? Og Hvorfor? Hvorfor? så har jeg gjort der siden. Altså jeg har ikke nogen... Men har jeg noget imod det? Dan Racklin er meget... Altså han råber højt omkring has. Og Søs Elin har, har råbt rigtig meget om det i forhold til, hvad det gør for mennesker, som har brug for det i forskellige sygdomssammenhæng og så Øh, men det er for mig en, en uviden verden, fordi den ikke er en del af min. Øh, så jeg vil ikke gå ind og sige, det skal legaliseres, eller det skal det ikke. Fordi jeg, jeg ved ikke nok om det. Øh, desværre. Tak, Magnus. Stina, er der ikke ting, man ikke kan lave sjov med krig og så videre? Nej, man kan lave sjov med alt. Men det er klart, der er en timing på det. Øh, de fleste komikere er sådan indrettet, at du vil jo helst have grinet. Så for eksempel dengang øh, 9-11 skete, der skulle jeg faktisk, det var en tirsdag, og jeg skulle på koldcaféen om aftenen og optræde. Og der gik Thomas Wiewel op og lavede 9-11 jokes. På dagen. Det var for tydeligt. Dagen efter var jeg så på Comedy Zoo til åben mic. Øh, og der gik han med stop og lavede det igen. Og det blev ikke helt så sårbart som den, men det gik ikke ret lang tid efter, så kunne folk begynde at crack jokes på det. Men det kommer an på respekten. Altså, voldtægt er jo aldrig sjovt, men det er vigtigt at tale om, så det ikke bliver skubbet under gulvtæppet. Og det handler ikke om mangel på respekt, eller hvis man taler om Down syndrom, eller hvis man taler om krig, eller hvis man taler om. Øhm, det ved, AIDS eller et eller andet andet. Øhm, så lang tid, det, det gjort min respekt, og det altid er øjet på grinet. Fordi de fleste af os har været også i ubehagelige situationer med vores familie, med dødsfald og alt sådan noget, ikke? Altså som bare, som er så skide sårbart, at man kan næsten ikke trække vejret i det. Og jeg tror også, der med mange døende, for eksempel, de har haft brug for i de der sidste øjeblik med familien, at, der, at det ikke bliver for højtidligt eller for men at der er nogen, der kan prikke hul på den ballon, og der kan komme lidt liv og lidt, ah, man kan noget vejrtrækning og noget luft ind i det. Øhm, og så sker der noget tilgiveligt og noget rummeligt, når man kan grine sammen. Så jeg mener 100 at, at, der er altid øh, måder at komme omkring jokes på, hvor med man kan tale om alt. Det gælder om timing, og det gælder selvfølgelig også om smag. Altså alt, der har noget med at udstille andre, det er bare ikke så sjovt, vel? Altså, det er nemt at sige fede jokes, og det er nemt at sige, at børn i Afrika sulter os. Altså det er bare, hvad fanden har det med noget at gøre? Men hvis du, hvis du kan vente om, så der kan blive talt om noget, så kan det også blive hørt bedre, og der i ligger grinet. Og så kan vi ligesom alle sammen være her. Og så pludselig er der meget mere højt til loftet, når man så skal debattere emnet bagefter. Men godt spørgsmål. Tak. Tak, Stina. Mark, hvis Danmark og Guatemala spiller fodbold, hvem holder du så med? <laughs> Det er et godt spørgsmål. Jeg tror bare, at jeg vil holde med, Altså, fordi jeg holder altid med Danmark, og Guatemala er aldrig med. Så hvis de får med den ene gang, så vil jeg holde med Guatemala. Bare fordi, at faktisk... <laughs> um, jeg har... Um under øh, OL, når de har den der åbningsceremoni, øh, så bliver jeg sgu altid sådan lidt nostalgisk, og man bliver altid sådan, yeah, ja, det er min ikke? Også mod resten af verden. Og nu bor jeg, altså, nu, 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 bor jeg jo i Danmark, som er et lille land, men jeg kommer fra et, der er endnu mindre, ikke? Øh, bare med flere mennesker. Øh, godt Så når man ser de der sådan to flag, så bliver jeg sådan lidt, det er mit hold. sådan øh, så er så, det ja, lidt sjovt. Øh, men Guatemala vinder aldrig noget. Altså, de, de, de er det er de ikke så kendt for. De jo virkelig god majs. Øhm, men de fandt mig ikke kendt for, altså de spiller meget fodbold og så videre, men, men altså de er jo ikke ofte med i noget slutspil af nogen slags. Og okay, kæft, hvor ville det være stort, hvis Danmark og Guatemala skulle spille. Så skulle se mig være træfarvet i hovedet. rød -hvid på den ene, og blå-hvid en lille smule god på den anden. Tak, Mark. Jørgen, hvad er forskellen på en forfatter og en manuskriptforfatter? Wow. Well, det er jo bare formlen, hvormed du fortæller historien eller formidler historien. Ikke? Når jeg skriver for eksempel, øhm, jeg blev jo uddannet danser og uddannet skuespiller, øhm, og startede på skuespillerskolen startede jeg med at lave stander på mit første år. Og jeg opdagede i alt det, jeg er, at jeg faktisk historiefortæller. Om jeg kograferer en dans, eller om jeg formidler en historie på teateret via andres ord eller mine egne. Og, eller hvis jeg skriver en tv-serie, eller en spillefilm, eller en dokumentarfilm, eller et eller andet, så, øhm, så, er det jo bare formen, hvor med jeg fortæller historien. Øhm, så for mig er forfatteren er jo som regel en, der er i bogforming hvor manuskriptforfatteren er en, der formidler ord til andre. Øhm. og dermed en historie. Men de er jo begge to historiefortællere. Håber du blev lidt klogere. Det gjorde jeg. Tak, Jørgen. Karin, er det rigtigt, at den danske stand up -branche er meget kønsdiskriminerende? Mm, nej. Mest nej. Men det har det, synes jeg, været. Ikke hvis du spørger drengene. Hvor måske nu? Øhm... Altså, der er fandme måske meget med stand dem herhjemme. Øh, fordi da jeg startede, var der kun Mette Lisby og Mette Frobenius. Øh, og Mette Lisby stoppede ligesom, fordi hun flyttede til udlandet. Ikke? Så så vi hende ikke mere. Og det var inden det første, altså det, i løbet af det første år. Øh. Så vi var kun os, og der var ligesom, altså jeg, det var ikke fordi, jeg tror, der har været nogen, der har sat sig ned og holdt møde og sagt, der er kun plads til én, én tøs i, i flokken, men det var lidt sådan, at jeg tror også, det var heller ikke særlig sexet at være kvindelig i komikere. Altså det er ikke noget, det er ikke noget, øh, på det tidspunkt, hvor stand-up blev enormt populært, så ville alle drengene være... Altså, det væltede ind med folk på open mics at drenge især, ikke? som gerne ville være komiker, fordi de så solo og... Øh, tænkte, hvis de kan, så kan jeg også. Og, og, det var jo lidt ligesom... Altså, som danser for eksempel, så går du til dans i mange, mange år, før du overhovedet bliver så dygtig, du kommer til en audition. Som stand-up-komiker, så går du direkte fra gaden ind og spørger, om du må få en spot på en open mic. Så det er en anden form for skoling, ikke? Og så det er det jo med stand -up en er det jo på scenen, du ligesom bliver skrålet i, hvordan du skal være komiker. Øhm, så, så, der væltede det Og det har, tror jeg, for det første ikke har virket særlig feminint. Øh, og da jeg startede, var det også... Altså, det var lidt kønslig Og jeg tror, og jeg ved også, at drengene har også selv sagt, at det kan jeg sgu godt forstå et eller andet sted. Men der i ligger der måske også noget kønsdemonstration, men diskrimination, det kunne jeg ikke engang sige. Men jeg kan huske, når vi skulle på klubtur, så ville drengene jo helst være sammen med drengen. Det var lidt irriterende, at man skulle have en pige med, ikke? Ikke at jeg tror, at de har ment noget negativt omkring det overhovedet andet end stemningen, er jo anderledes. Det ved I jo også selv, hvis det er, øh, hvis I skal med drengene i byen, og så er der en af dem, der slæver pigekæresten med. Det bliver sådan lidt, nu er der også der skulle lege. Hvorfor skal hun med? Og det har jo ikke noget at gøre med, at drengene ikke bryder sig om hende. Det har jo bare noget at gøre med, at stemningen bliver en anden, bliver en anden form for leg. Øhm, så det der med kønsdiskrimination, det er jo en svær snak. Jeg synes, drengene var dårlige til at lukke op for det. Øhm, og jeg synes, de er blevet 100 gange bedre. Der er sket en kæmpe udvikling, og vi er mange kvindelige komikere. Hvert år under Comedy Festivalen, så bliver der holdt... Sanne Søndergaard holder faktisk en stand-up-aften, der hedder Kvinder. Og hvert år er der i hvert fald 12-15 kvindelige komikere med. Det er skide sjovt. Altså, der er virkelig sket noget. Så du kan ikke sige sådan længere. Altså, og jeg ved også, at Ane Høsberg for eksempel, hun arbejder sammen med flere drengene på deres redaktioner og sådan noget. Hvor før i tiden, der var drengene lidt dårlige til at tage piger med på redaktionen, ikke? Det var kun, igen, så er det jo ens venner, man slæbte med ind og lavede noget fjernsyn. Ikke at det er unormalt. Så det er sådan lidt en, jeg tror bare, det er en udvikling, der er sket, og den er klædelig for vores branche. Så vil jeg sige det. Tak, Karin. Så lige hvad foretrækker du musik eller film? Øh, hvorfor skal man vælge sådan nogle? Det kan jeg ikke vælge imellem. Det, de er begge to livs, det er jo livseleksier for sådan en som mig. Jeg skal have begge dele i mit liv, fordi jeg synes, det musik kan, det kan gå, det kan gå igennem alt, hvad du er på uanset hvad dag det er, at ramme din sjæl på en måde, som intet andet kan. Og det gælder for os alle sammen. Den mest hertebrede knytnæve af en rocker kan også pludselig få fugt i øjnene, hvis han hører det rigtige stykke musik. Ikke? Øhm. Og jeg tror 100% på, at det er for os alle sammen. Instantly, så får du, så, altså, i på dansk, får du, altså, bliver du snappet tilbage til, en sommer i 80'erne, eller juleaften hjemme hos mormor, eller et eller andet andet igennem musik. Øh. og det, det er noget, du ikke gør med film, men derimod ikke sagt, at film ikke har lige så stor en betydning, fordi at, at der er jo ikke noget mere vidunderligt at blive grebet af en film og fuldstændig leve sig ind i det univers. Sådan kan det også være med en god bog, ikke? Øh. men det er en, som regel et, et længere forspil, fordi at du skal lige have præsenteret karaktererne, og selve setupet er, hvad handler historien om, end du ligesom lader køb. Og det behøver musik ikke. Musik kan være, kan være en enkelt strofe, eller en indledning, eller sådan noget, så er du allerede helt paralyseret. Jeg noget undvære noget af det. Jeg synes, det er historieformidling af enhver slags, som det er bogform, eller radiospil, eller øh, fjernsyn, eller sådan altså, øh og musik og dans og den slags, jeg synes, det er livselixier. Jeg synes, det er vigtigt for alle sjæle, uanset hvem man er. Man skal dubbe sig med det. Det skal få en til at føle, at der er nogle andre, der også forstår dig. Og du skal føle, at der også er et time-out, og noget bare kan være skide sjovt. Og man kan få et halvanden times break. Øhm, for måske en stresset hverdag, hvor du bare sidder og griner så tårnet og triller en god komedie eller noget andet. Og der er også nogle gange noget meget fedt i det der med, at bare tage og høre bøfferne på og høre hård rock, mens du støvsuger, fordi det er lortetjansen derhjemme. Samtidig med, så er det også noget af det smukkeste at sidde i en biograf og så blive revet med af noget filmmusik, som er større end det udtryk, der bliver vist i det givende øjeblik. Så ikke undvær. Virkelig ikke undvær. Nogle af dem. Tak så lige. Louise, hvad har overrasket dig mest ved at blive 50? Oh my god, det gift. Prøv her. Det er det vigtigste emne øhm, som kvinde. Nu ved jeg godt, nu er der mange af der siger pokker, så skulle jeg være gået ud og spise den i stedet for. Øhm, men der er en eller anden form for, for noget irriterende herhjemme, og jeg vil bruge rigtig meget tid, ikke gå ind på Auto.dk også, og, og bruge meget mere tid på det der med, at hvem den kvinde jeg nogle gange er. Fordi jeg synes, der er en eller anden form for gigapres på unge piger i dag. På, altså, der var også pres på mig, i dag, fordi alle unge piger skal være kønne og tiltrækkende og attraktive, og vi må ikke sidde sådan, og vi skal ikke sige sådan, og vi skal ikke opføre os på en bestemt måde. Og, øhm, og, og der handlede det også om det der med, at man skulle være køn og attraktiv, da jeg var teenager. Og det er også sådan i dag. Og man skulle gå i det rigtige tøj, ikke? Og man skulle hænge med de rigtige og se ud på en eller anden bestemt måde og sådan noget. Og i dag synes jeg, det presser 100 gange større, fordi i dag, der skal unge piger ikke engang være kønne, men de skal også købe sig til måde, ikke? Øhm, sådan, så det er naturligt, at skulle have øjenbryn og øjenvipper og falske bryster og negle og hårde stykker sat ind og alt muligt andet, ikke? Så unge fyre, når de knaller en pige, så tror de jo, altså, hun er eksploderet, når de er færdige. Altså, de bare ret rundt og op. Det er jo forfærdeligt. Det koster jo 3-5.000 kroner om måneden for en ung pige at holde sig på den måde stand. Det bliver svært på en socioassistentløn, når hun bliver ældre. Øhm, og det giver en eller anden form for fuldstændig forvrænget billede af, hvad, hvad, skønhed er. Og det er heldigvis noget, og de får det til at lyde, som om du skal, og du skal sprøjte ting ind i ansigtet og alt muligt andet. Ikke? Så derfor så, så, bliver de meget bange for alder. Og jeg siger til jer, der er gaver i hvert til, Lad hver med at have sådan en eller anden angst for noget som helst. Gå ind af den næste terskel øh, og bare omfavn møjet, fordi der er gaver i det. Og det er der i dine 20'er, der er der noget andet, der handler om, og i dine 30'er, der er der også noget. 40 40'erne begynder det at hjælpe, 50 50'erne holder hun noget. Der, der, er sket, og jeg kan ikke vente til at se, hvad der Jeg er lige blevet 50, jeg er lige trådt ind over dørtasken. jeg skal lige fødderne af på måtten, og nu er jeg indenfor, ikke? Men jeg glæder mig, fordi i, i 40'erne, der lærte jeg for eksempel det her, og det har lidt lidt under, jeg er altid lidt under det der med, at jeg vil gerne have, alles, at alle skal kunne lide mig. Og det betyder også, at jeg nogle gange nok er gået over min egen grænse, i form af ikke at sige min mening, eller holde et afstand. Øhm, og i 40'erne lærte jeg at sige til mig selv, jeg bryder mig faktisk ikke om vedkommende. Og det betyder ikke, at jeg skal rode i hovedet på andre. Det betød bare, at det var noget til mig, for mig. Og det var okay. Det betyder ikke, at jeg skal svine nogen eller gå ud af min vej for at være ondskabsfuld eller noget andet. Så skal ikke opføre mig ordentligt. Men jeg behøver måske ikke hele tiden at være så sød. Øh, men er jeg måske bare ligesom lå den, lad den, lod den lod det glide, ikke? Altså, øh, og det var en kæmpe rygsæk at tage af, fyldt med mursten i. For hvor mange gange jeg har smilet og gjort tjenester og været alt muligt for alle mulige, øh, uden egentlig at have vildt det. Det var en kæmpe gave, jeg fik. Og så er der også noget befriende ved at sige, at jeg bryder mig ikke om alle. Det er så blevet værre. Nu er jeg nærmest blevet rutineret i at sige, skal de også være her? Øh, sådan. nu skal festen fandme være sjov, for jeg gider stå ud af sofaen og få sko på, og der klemmer og sådan noget. Er du sunshine? Altså, vi taler bal hos dronningen, hvis du skal have mig ud. Overvejer jeg faktisk at holde min næste one-man-show hjemme i lejligheden, så jeg slipper for at skulle rejse ud. Jeg kan sove med min egen hovedpude. Okay, jeg bliver forfærdelig, når jeg bliver bare vendt til at jeg er 60, så er jeg jo krop muligt. Men 50'erne, der skal vi glæde os til. Så man skal glæde sig over hver det årti. Og jeg synes især piger, som går hen og bliver kvinder. Og jeg synes, at medierne skal stramme op. Fordi vi piger, vi er altid vokset op, men vi skal kigge på andre piger, for ligesom at måle os selv i vores egen værdi med, nu ser vi ud som dem på billederne, og er vi lige så smukke, og alle damebladene og sådan noget, de viser det, ikke? Og så lige pludselig, så når du rammer 40, så er du væk. Så må du ikke være på forsiden længere af noget som helst, mindre det er sådan noget... Altså, du går jo også fra femina hvad alle de der dameblad hedder, og så slutter du af med alt for damerne, eller sådan et, eller hvor der stadig ikke en fotomodel på, og så går du direkte til ude og hjemme, hvor man tænker, lidt af kvindespring, kvantespring, ikke? Og alt for damerne, der står stadig en ung pige på 17 år, det er et voksenblad til kvinder, der står sådan en ung pige på forsiden i tøj, kun en 40-årig har råd til at købe, det, det, er, det, det er vanvittigt og så springer du til ude af hjemme. Der er ikke fotomodeller på længere, vel? Det er mere sådan noget, Bolette har mistet sin hund, og så kom den hjem efter syv år senere. Ole kan finde dine briller, hvis du skriver ind. Altså, det, hvor man tænker, hvad? Hvordan blev jeg pludselig noget andet? Øh, det, synes jeg, det synes jeg latterligt. Kvinder er sexet og sensuelle, uanset hvad år de er. Det ændrer bare stil og farve. Det får en anden elegance. Det får noget andet. Det er ikke så... Agtigt. Som det var i 20'erne, vel? Men det betyder ikke, at det ikke er sexet. Det betyder bare, at vi ikke har været gode nok til at ligesom... Øh, hvad skal man sige? Øh, synliggøre, hvordan det ser ud. Fordi det er nærmest blevet sådan en... Du må ikke sige noget. Og man skal viske to og du hvad? Prøv at høre, jeg er så stolt af mig selv. Jeg er blevet 50. Og det er jo ikke, fordi jeg er mere eller noget end andre. Men skulle jeg skamme mig over, at jeg er det? Det er jo freaking mit CV det betyder, at jeg har overlevet, hvor det var livet har budt mig. Og sådan ser det ud. Og det er sådan her, jeg har klaret at være i 50 år. Det skal ikke skammes væk. Det skal fejres med høj og en medalje og en kajkage. Kartoffel. Noget. Også for bæren. Så. Jeg glæder mig til, hvad resten af 50'erne har at byde på. Tak, Maja. Jeg har længe drømt om at leve sundere. Hvordan kom du i gang med sens? Oh my god, sens. Prøv at høre, alle skal gå i gang med sens. Den her øretings, den er virkelig irriterende. Nå, sens. Susi Wengel har kreeret den her fantastiske livsstil, som også for nogen, fordi de fleste mennesker er hjerneskade, så de kalder ting en kur. Men det er det ikke. Det er noget med mad, men det er en livsstil, og i virkeligheden er det en filosofi, du skal tage med dig. Jeg svæver det verdens bedste. Verdens Bedste, bedste, bedste livsstil. Det bedste jeg nogensinde har gjort for mig selv. Og tro mig, jeg har været på en kur eller 20. Øhm, det handler om, hvordan du måler de komponenter af mad, forskellige komponenter af mad, som du har på din tallerken. Og sørg for, at der er nok af det til at holde dig med de næste timer, til du skal have mad igen. Gå ind på Google og bare slå op under sinds. Susie Wengel har har været en, altså det er en genistræk, der hun har gjort, og det er jo nu kommet ud til hele verden. Kanada, USA, England, det bliver solgt, øh, Tyskland har fået jamen det. Er så, det er så vanvittigt, og jeg er den største, største tilhænger. Jeg har også min egen gruppe inde på Facebook, der hedder Sends med Audrey. Vi er 19.000 medlemmer. Øh, og jeg har lige kreeret det første online-forløb, fordi at jeg godt kunne tænke mig at, at blive endnu mere koncentreret. Og have at have opbakning og have nogen at med på rejsen. Prøv at, høre, vi har alle sammen pissetrav, når vi er voksne mennesker. Vi er pissetrav. Vi har ikke tid til at sætte os ind i et eller andet nu igen og komme til Zumba på torsdag og alt muligt andet. Vores liv er jo, som det er, og vi har jo sat det op i form af familie og forpligtelser og økonomi og hvad kan de andre lide, og hvad skal jeg have at spise og arbejdspladser og sådan noget. Ikke? Øhm, og sens er så genial, fordi du kan have det med, uanset hvor du er, liggende stående, på grund af filosofien bag det, samtidig også med, at det er noget, som kan inkorporeres i det livsstil, om du arbejder om natten, eller skal op klokken fire om morgenen, eller, altså, det er så genialt, det er så genialt fundet på, det er blevet en, det er blevet min bedste ven på rejsen i, på en eller anden måde, at have et bedre forhold til mad, og det jeg indtager. Og så handler det for mig om at bare være glad på rejsen. Og det fede ved Sens er også, at der er så mange gode miljøer. Der er mange grupper inde på, på øh, Facebook blandt andet. Og, øh, og hvor folk de hæpper på hinanden og føles ad. Og hvorfor skal du sidde, du ved, smøre om og, og være alene om det? Du ved, fordi du er alene og nogle gange falder i, falder i flødebollerne og alt muligt andet. Meld til. Meld dig ind. Det er gratis. Og det er jo det største ved Susie. Hun har jo givet sens Det er jo gratis. Det er jo for alle, som har lyst øh, til ligesom... Og det er jo for mænd og kvinder, unge og gamle og folk med kroniske sygdomme og alt muligt andet. Altså, det er jo for alle. Øh, og jeg kan ikke... Jeg kan ikke understrege nok, hvad det har gjort for mig og ved mig. Men I kan igen tjekke det inde på rody.dk eller kom ind på Facebook og han lukker gruppe derinde en gang imellem, lukker nye mennesker ind, øh, og hvad hedder det? Øh, ja, gør det. Gør det. Det er blevet en religion. Åh, oh, det lød farligt, ikke? Men det er ikke noget, det er ikke noget med noget med, med så skal du give din husleje væk, og så skal du do den ditten. Det er simpelthen, og grunden til, at Susie valgte at kalde det sens, det er bare fordi, det, altså det, det, er, hvad hedder sådan noget, det er logik, tror jeg, hun vil selv sige. Altså, det er bare, er en logisk måde, og det er en sund måde at have et forhold til, uden at du skal veje og måle og øh, hoppe på et ben og hyle mod månen og kun være jule i ulige uger. Og, og, så handler det om, at du skal spise det mad, du godt kan lide. Det handler ikke om, at du kun må få æg i 14 dage og sådan noget. Det handler om at tage og få et sundt forhold til den måde, du spiser og er på i det liv, du nu har sat op for dig selv. Gør det, gør det, gør det. Bedste, bedste, bedste i verden. Maja. Og tak, Maja. Laurits, du ser skidt godt ud, at du er single. Tak, Laurits. Laurits patient. Øh, ja, det er jeg. Jeg er single. Siger jeg nu med lidt sved på overlæben, kan jeg godt mærke. Øh, det er okay at være det. Øh, er det noget, der skræmmer mig? Nej, men jeg har faktisk et spørgsmål, og så kan I jo skrive ind på DK4. Fordi jeg synes, hvis man er 50, og man er single, så synes jeg, det er sværere at finde nogen, fordi vi også bliver lidt satte. Det er den ene, som jeg godt gad at råbe lidt højt om. Ikke? Altså det der med, at måske bliver man inklusiv mig selv, bliver man lidt mere sat i sin måde at være på, og derfor er man ikke så åben over for noget andet. Ikke? Som for eksempel, hvis jeg mødte en fyr, der synes er skidesød, men jeg er skide men jeg har nået den alder, hvor han måske siger, om 10 år gad jeg godt at have et lille hus på landet. Mm. Så vil jeg få ånden ned. Altså, det var lettere, og ikke fordi jeg nåede mod den by, jeg nu nævner, men bare, da jeg var 17, og hvis man mødte en sød fyr, så han sagde, at jeg bor i Herning, så kunne man godt høre sig selv sige, Herning kunne jeg godt bo i, altså fordi han var der, ikke? Det gider man ikke, når man er 50. Så skal man ikke til Herning mere. Um, det, er den ene, det er den ene sådan lidt uh, ting, jeg synes. Og så synes jeg også, at det er blevet sværere, at møde nogen, fordi at så skal man jo ud. Altså. Og ellers så skal ens venner være bedre til at lege Kirsten Gifte ikke? fordi de skal virkelig være insisterende på, at de kender nogen, som synes noget med noget. Og så er der det der med, hvis du... Oh, jeg synes, der er mange... Jeg, jeg er ikke god til det der dating sider noget. Fordi jeg føler, at når jeg har været inde, da jeg skrev piger på krisesten for eksempel, så var jeg jo inde og tjekke både Tinder og var inde og tjekke de der, øh, hvad hedder de der, single.dk og sådan nogle sider. Og jeg synes, det er fantastisk, at folk har mødt hinanden med Men for mit vedkommende, når jeg sidder og læser sådan en selv, som en mand har udgivet omkring sig selv, eller en anden kvinde for den sags skyld, så synes jeg bare ofte, at der står ting om folk, som de i virkeligheden gerne vil være bedre til, men som de ikke er. Hey, jeg er altid godt humør, jeg kan godt lide en god lang tur i skoven og stå for ærlighed og bla Gud, du ej, du er en hysterisk killing. Men det stod, det skrev du ikke. Du skrev ikke, jeg har min gode dag og dårlig dag. Du skrev, jeg er altid lidt den sjove pigeklassen. Øhm, og det betyder, det bliver sådan et eller andet. Køber salg til højsbydende. Og, og jeg siger det med den største respekt. Jeg vil egentlig ikke have, at folk, de af mig nu. Men for mig bliver det en unaturlig hvorimod. Altså, jeg kan jo godt huske det der med, at man, man var ude, og pludselig så drejede man ansigt og så var der en eller anden virkelig cutie-pies, øh, charmerende fyr, som kiggede på en, og så, så møder ens øjne, og så bliver man sådan lidt... Og så skal man... Så skulle man prøve at drikke af sit, af sit, med sit surer på en sexet måde, og være sådan lidt... og så Altså, det har jeg set unge piger gøre på den der, sådan der lidt lækre måde, og jeg, jeg har aldrig været hende... Jeg var mere hende der, der aldrig kunne fanges. Men det der blik mellem to mennesker, og man bliver ved med at vende tilbage og kigge, kigger han stadigvæk og sådan noget. Alt det der, sådan, som giver su i maven og sådan nogle ting, det synes jeg er sværere, når man skal gøre det på skrift. Og, og der, jeg har veninder, som, har, altså, som går på flere dage om ugen. Så mødes de et eller andet sted, et eller andet store center, og så skal de sidde og slude sammen i en time. Og har en eller anden form for checklist, et eller andet, noget med noget. Det skræmmer det bedibers ud af mig. Og så tror jeg også, men det kan jo godt være, at det er mig, der tager fejl. Men kan det være, at der er mange mænd i det her land, der er bange for stærke kvinder? Og med forståelse. Fordi jeg kan huske, da jeg gik i skole, det var på et tidspunkt, hvor drengene også skulle lære, at det var okay at græde, hvis de, hvis de, altså det, at de skulle også være følsomme, at de skulle vise deres følelser og ikke bare være drenge. Øhm, og piger kunne også gå til fodbold. Sådan det var sådan lidt meget forvirrende. Og det betød og, og det var sådan noget, at når en piger må også godt. Øhm, og det betød jo selvfølgelig, at der ligesom blev åbnet en masse porte for piger, de bare skulle storme afsted ud over grøntsværen. Og drengene fik egentlig ikke rigtig lov til at få det værktøj til at skulle håndtere de der stærke piger, som pludselig trumlede ud over det hele. I don't know. Nu brænder jeg bare. Der er ikke nogen grund til at blive sur og kaste med papirskugler og tomater efter mig. Nu siger jeg det bare. Altså, men kan det have noget med noget at gøre? Sådan så, at at måske er kvindelige kan godt komme til at virke, som om man står lidt på hjernens plads og bestemmer, om alle salen skal grine. Det bliver lidt sådan en hun har garanteret en ordentlig strile, ikke? Hmm? Så det bliver også noget med, at jeg skal til, måske til Grækenland eller sådan noget, og gå frem og tilbage på en strandkant og være sådan lidt... Helt sådan mist min frisbee. Jeg håber, om der er nogen, finde den for mig. Og så kigger vi på hinanden, og så siger han, hvor du ikke have noget fetaost og en frokost. Ja, så jeg er single med med, med, hvad hedder sådan noget, med forventning om, at der sker noget på et tidspunkt, som slår benene væk under mig. Det gad jeg godt. Men fanden gad ikke det. Ja. Altså, nu vil jeg jo sige Rachel, men det kan også være Rachel eller Rachel. Jeg ved ikke. Hvad er det pinligste, du har oplevet? Oh my god, jeg har oplevet meget pinligt. Åh, oh, jeg har lavet så mange. Jeg har, jeg har faktisk engang fortalt det her på TV2, der lavede de sådan et eller andet her i dit liv, hvor jeg var med. Øhm, og jeg husker det bare så... Øh, jeg har lavet så mange pinlige, virkelig pinlige. Altså, altså det, der er lidt sjovt ved noget, der er pinligt, ikke? det er selvfølgelig, det er altid en sjov historie, men samtidig det er det også noget, det, hvor man stadig kan mærke det der øh, øjeblik. Men da jeg var altså teenager, og sådan noget, så var jeg også model og øh, gik mange modeshows og sådan noget, og øh, så skulle jeg gå ind i Tivoli inde på plænen, og der var, altså der var, det var sådan en sommerdag som i dag, ikke? Altså proppet med mennesker i Tivoli, og det var med live orkester, der skulle spille musikken, og det var alle mulige gamle showtunes som Hello Dolly og sådan noget. Og det var ikke så tit, at man havde et levende tolvmandsorkester til at spille. Men det var, og det var alle de dyreste butikker i København, der ligesom havde slået sig sammen til at lave det her danse modeshow. Fordi dengang, der dansede man til modeshows, og det var med alle mulige professionelle dansere og modeller. Øhm, og så øhm, havde vi været til prøven, altså tøjprøven og så videre, og så skulle showet ligesom øh, løbe af øh, og jeg har været 17, 16, Uh, og jeg havde fået sådan en, en, uh, hvad hedder, sådan en ligesom korsagekjole en på, uden stropper. Og da jeg så kommer ud imellem nummerne og tager min kjole på, så er den blevet byttet med en, den samme kjole, anden størrelse, meget for stor. Så jeg kunne ikke holde den oppe. Og jeg gik, altså jeg blev hysterisk, og så kan jeg huske, min, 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 uh, min skal han stak mig faktisk lidt en flad ikke for hårdt, men han var slet lidt Og så tog, han fat, så tog han fat i mit ene bryst, og så løftede han sådan brystet op, og så sagde han, og ned med armen, og det andet bryst, og ned med armen, og så fik jeg et klask i røven, og så skulle jeg gå på scenen. Og jeg dansede sammen med en, der Leila, kan jeg huske, og vi skulle stå forrest. Vi skulle komme hen, og det var faktisk til at have Dolly. Så vi skulle stå forrest, og så skulle vi... Øh, stille os op, og så skulle vi løfte os sammen. Og det havde jeg jo glemt. Jeg gjorde jo bare, ligesom min krop gjorde, og så glæde den der kjole af mig. Den sad ikke her. Altså, den gled helt ned. Så stod jeg der i G-streng. Og bare de letter. Og jeg kunne ikke få den op igen, så hun måtte så træde ud af den og vende om og gå ud. Det talte jeg ikke om i 10 år, fordi jeg var så flov. Jeg har også tabt min BH på scenen en gang i Grækenland. men jeg har lavet så mange. Øh. Altså, det der, det der er med ungdom, ikke, det er, at man har lyst til at bare flytte fra byen. Du har lyst til at flytte ud af landet, når noget sker, fordi du føler bare, at alle så det. Alle så det, og du kan aldrig nogensinde vise dig der mere. Det er den følelse, man har. Altså, ej, hvad har jeg mere lavet? Jeg kan ikke huske flere. Jeg, jeg har lavet flere. Åh, jeg har lavet mange. Jeg kan også huske en gang, jeg havde, en, jeg havde en, en, en lidt psykisk syg mand, der boede på den anden side af gaden, og han havde været truende, så jeg er jeg nødt til at ringe til politiet. Han bor der ikke mere. Det er mange år siden. men, men jeg var blevet så forskrækket over det der trone noget der. Så jeg, jeg, da politiet ankom, så ligesom om, den forløsning, jeg fik af, at de var dukket op, gjorde, at jeg, fik, at jeg startede sådan en grimme græd. Har jeg nogensinde prøvet at græde grimt, den der? altså, hvor hele ansigtet bare krøller sammen, og man laver den her... Og så altså, den, den fordi jeg kunne høre dem gå op ad trappen. Og det de så ramte min hoved hoveddør, jeg åbnede døren, så i et øjeblik, og jeg var så nærmest ved at kaste mig i deres arme, fordi jeg var så forskrækket over, hvad der var sket. Så så jeg at den ene, han var herligger. Så jeg prøvede at stoppe mit ansigt i det der grad, til at gøre det yndigt, fordi nogle kvinder kan også græde bedående. Den der bare sådan, den der ene stille tårer, der bare triller ned. Så i, i den kampen sad så, så forsøgte jeg at være sådan en... Altså, jeg ved jo, det er pinligt, fordi hvad fanden lavede jeg? Øh, men ikke ud at hvor det er pinligt. Jeg har mange sånge historier. Tak for spørgsmålet. Hvad så? Hvad nu? Det var virkelig hyggeligt at bruge al den her tid med. Jeg håber, I blev lidt klogere på, hvem jeg er. Øh, have en rigtig fantastisk sommer alle sammen, og pas på, at prøv at gå ud og nyde livet, ikke? Det er der mening med det hele.